Hej. Jeg har lavet en serie på 21 sekvenser i alt med bækkenbunden som omdrejningspunkt. Og den her sekvens, den hedder Opgavens art. Det er nummer 20 i serien, og derfor synes jeg, at tid til at opsummere en smule. Bækkenbunden, sådan som jeg ser den, har det med at sprede sig som ringe i vandet ud til og indbefatte rigtig mange forskellige temaer og emner, som jeg jo også præsenterer her i de forskellige sekvenser. Sådan er det jo med mange ting. Den ene ting tager den anden. Som jeg ser det, så den inderste ring, der hvor stenen rammer vandet, det er selve anatomien. Hvad har jeg egentlig med at gøre? Hvor sidder musklerne, og hvad med de omkringliggende muskler? Den næste ring, der ligger derude, det er neurologien, som jeg ser det. Sporarbejdet, som jeg kalder det i den sekvens. Noget med at få kontakt derned. Hvad skal der egentlig til for at få den nervebaning og kontrol over den? Den næste ring, der så ligger derude, det har noget at gøre med motivationen. Hvorfor gør jeg egentlig det her? Hvordan formår jeg at holde fanen højt og komme videre med det den tid, det tager? Derfra så springer jeg ikke så langt ud til den næste ring i vandet, som er nogle mere dybsindige spørgsmål. Noget med, hvorfor er det så svært i virkeligheden? Det synes jeg er spændende at tage fat om, i stedet for at lade som om det ikke er svært. Det er svært. Rigtig mange kvinder, intelligente, disciplinerede, veluddannede kvinder, er inkontinente eller har et dårligt sexliv. Så det er svært. Det er ikke bare noget, man gør. Og den ring derude er jo stor, fordi den er den yderste, og den er interessant, rigtig interessant at bruge noget tid på. Hvorfor er det svært at sætte mig selv i centrum på den måde? Tag det her alvorligt. Lave de prioriteringer, der skal til. Måske det er svært at få kontakt med mig selv. Måske det er der, den ligger. Så jeg synes, det bliver til sådan en spændende dialog med sig selv omkring, hvor ens problem ligger. Hvis du kan prøve at hoppe lidt rundt i de her sekvenser og smage lidt på, har jeg svært ved helt konkret at finde musklerne? Har jeg svært ved at få kontakt til dem? Glider jeg hele tiden af? Har jeg svært ved at holde motivationen? Synes jeg måske, det i virkeligheden er lidt pinsomt at give mig selv så meget opmærksomhed. Jeg er mere vant til at vie min opmærksomhed de andre, typisk børnene i familien eller børnebørnene, eller hvem ved jeg, så kan det være mere overskueligt for at komme videre og have det der blik over, hvor ligger mine udfordringer henne, i hvilken ring i vandet skal jeg mest lægge min opmærksomhed. Det er for mig at se i hvert fald et landkort, der gør det lidt nemmere at komme videre. Prøv at se, om du kan tage en tur rundt, måske du har skrevet en logbog, eller bare mentalt. Prøv at huske på, hvad var egentlig det sværeste.